Her har jeg 4 æbler. Elstar, Pink Lady, Jonagoret og Granny Smith. Disse 4 sorter bliver flittigt købt i Danmark. Æbler udskiller selv voks, som skal holde på den saft og sprødhed, som er i æblerne. Men mennesker vokser også selv æblerne. Dette gør, så æblerne bliver flotte og skinnende og holder sig længere. Denne voks er ufarlig, men man kan godt få følelsen af at stå med et meget sprøjtet æble. Men mængden af voks fortæller intet om pesticidrester i æblerne. Og nu vil jeg gerne demonstrere, hvor meget voks der faktisk sidder på skralden af de her æbler. Så hvis vi starter med Elstar. Og det er så voks, det hvide vi ser på kniven nu. Tager vi dronningen af pesticider, Pink Lady. Og det var så allerede fra få strøg. Og hvis jeg tager Jonagoret. Og Granny Smith. Der var lidt mere på.